Jesus. Manden med de fede superkræfter. Ham, der kan hele folks store tog. Med bare et lille spyt. Nu skal vi se, hvad han kan. Jesus, han er sgu lige kommet tilbage fra arbejde op i himlen. I dag, der skal han ud og redde en lille dreng, der åbenbart har brækket stortåen. Ja. Nu skal I se, hvad han kan. Hvad fanden er der sket der? Min stortå, den er brækket, fordi der var en fra min kasse, der var 86 kilo, og så kom han til at hoppe på den. Vil du lige spytte på den, så den bliver god igen, Jesus? Nu har jeg det meget bedre. Tak, Mester Jesus. Hvem skulle jeg sige til mig, at det bliver dobbelt så værd om en uge? Nå, lige meget. Nå, nu har vi Jesus igen. Han skal sgu på arbejde. I dag der skal han ud og redde en blind mand, der ikke kan finde sit kul. Nå. Se bare lige her. Hvad fanden er der galt med dig? Jeg er blind, jeg ved ikke, hvor min kul er. Ja, så du ikke er blind? Ja. Okay. Jeg kan se det igen. Min kul. Sådan redder Jesus dagen for en blind mand. I dag, der skal Jesus ud og redde en mand, der har det grimmeste fjes i hele verden. Han kan ikke engang blive kærester med en blomst. Se bare lige her. Hvad fanden gør du af din taber? Fordi jeg er så grim. Jeg vil ikke godt kunne blive kæreste med den her blomst. Det er sgu egentlig, du kræfter med den grimmeste hund, der har set i verden. Vil du kalde mig pæn, Mester Jesus? Det vil jeg gerne. Ja! Slå dig i den her på 3 gange. Okay. Tak, Mester Jesus. Nu er jeg fandme pæn. Okay, det var så historien om Jesus. Prøv lige at se den her reklame. Hvis jeg ikke vidste det, så var det hemmelig reklame for de her lange elefanter, næb og jeg ved ikke hvad. De her rugbrødsmad, de smager fandme godt. Om det er fandme reklame, vi får ikke penge for det. Men det er fandme reklame, de smager fandme godt. Ja, prøv at se, jeg har også noget papir her. Jamen det er fandme. Vi ses. Hej.